lavt. Bliver det for lavt? Okay. Det er op at køre. Please. Og den er så kørt. Ja, cool beans. Cool beans. Cool beans. Så er vi nemlig klar. Sender jo Grønbæk videre på vores lille Minecraft-projekt på svære. Så er jeg ret lidt skide ledning, mand. Jeg tror, det hjælper lidt. Hov, jeg burde gerne have hjulpet lidt. Så bare lige sidste lyd, tjek. Hvis videoen ellers kunne blive på computeren. Super. Op og køre. Så tror jeg sådan set, vi er klar til at tage videre i vores fantastiske eventyr i Minecraft. Jeg får en bud, der skal kunne høres herfra. Burde. Det der planen. Den her episode, det er simpelthen, at vi skal ned. Der var ikke nok, der var ikke nok. Fandes os. Jo. Vi skal ned og have. Ned og skaffe råmaterialer. Så vi kan. Sådan. Bedre. Så vi kan få bygget det hele op og være klar til at. Hvad fanden skulle jeg sige? Klar til at gå i The Nether og alt det der sjove, der nu indfølger med Minecraft. Og der er mad. Fint nok. Havde jeg ikke noget mere jern et eller andet sted? Havde jeg en kiste derop? Nej, det havde jeg ikke. Ej, puha, det beklager jeg meget. Beklager meget. Min fejl. Jeg er sikker på, at jeg har mere jern end det. Her. For den der. Jeg er bare blind. Ikke andet. Sådan. Hvis vi også lige tager. Burde vi have nok der. Jeg lægger den her i der, bare fordi vi ikke har lyst til at miste det jern, vi end har. Pop, pop, pop. Så lige tager noget. Med tre med, så kan vi altid have sticks, og vi har spand med vand med. Økse. Korn. Wow. Så er landet til det her. Jeg tror sådan set, at det jeg har brug for på mig mission, jeg tror ikke, der er mere, der skal bruges.
Nop. Der er kød der. Og en der kartofler. Jeg er klar til at komme hjem. Men hvor jeg skal gå hen? Nu skal jeg lige se på kortet, hvor huset ligger, så jeg kan finde tilbage igen. Det er en meget god idé. Cool. Jeg har glemt lige om lidt. Jeg har 100 p glemt lige om lidt. Det andet var det ikke rigtig noget, så vidt jeg husker sidste gang. Så ville jeg også godt være, at tage fejl. Og ja, jeg har også min kofarm der. Jeg skal også op og fodre min køer. Hyggeligt. Og jeg skal også samle sne og sådan noget. Ah, det er jo perfekt det her. Sådan at jeg skal bygge et hus, der er lidt mere... Lidt mere mig. Lad os sige det sådan. Og det vi har nu. Det der halve tårn. Jeg ved ikke, skal jeg beskrive det som. Jeg ved ikke, om kameraet det skal være mere sådan... Lige på. Det kan det desværre ikke rigtig blive lige nu. På grund af, at jeg skal have fundet ud af, hvordan fanden det skal stå. For at være ærlig. Jeg er ikke 100% besluttet for det nu. Kameraet lige noget, jeg investeret i i dag, så det er sådan, at... Det er lidt bare for at prøve det af. Lad os bare sige sådan. Og den her, den skal føre os til tusindvis af diamanter, vi bliver rige og glade, og jeg skal komme efter dig. No, water, don't! I need sort XP. Jeg har brug for så meget XP, jeg kan få. Sort XP, det er rigtigt nok. Forhåbentlig finder vi minimum 5 diamanter på turen hernede. Sådan at jeg kan få bygget... hvad fanden skulle jeg til at sige? Både enchantment table, diamond pick, og sådan, når vi først har enchantment table, så kan vi også få netherportalen, og vi kan begynde at, når vi først har fået enchantment table, når vi først har fået diamant picken, kan vi få enchantment table, og vi kan få netherportalen, det var det, der hed, for vi skal bruge diamond pick her til at tage obsidian. Jeg tror sådan set også, man skal på PC. Hey mate! Går det godt, mate? Nå, så er du død. Wow, wow, wow. Wow, det gjorde jeg ikke lige. What a derp. Min panik, så smed jeg sværet. Og det sprang creeperen så op, ja. Wow. Ja, det er godt nok dumt. Jeg har da stadig en øks. Jeg tror da også, jeg havde... Yes, sir. Det. Oh my god, man. Hvor dum har man dog lov til at være. Det var da helt latterligt. I panikken, så fyrede jeg bare ind på cirkeltasten på controlleren, og så... Boop! Væk var mit svær. Mit eneste svær. Åh, oh, ja. Sådan er det. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg trykker på cirkel i sådan en panikslag. Ja, så sætter vi en lille base her. En af det nok til at brænde 4, jeg tror det nok til at brænde 5 faktisk. Jeg skal sådan set kun bruge 2. Det er bare et svært, jeg kan beskytte mig med. Det er creeperne, bare lad være med at springe ting i luften. Derfor ikke kan have fine ting. Folk de ødelægger det. Zombie over det hele, mand. Kunne de snart tage og lige styre sig lidt. Jern. Jern. Sort XP. Never mind, I'm just drunk. Håber sådan set også, at kvaliteten på facecamet det er helt i orden. Aner ikke, om vi kan gøre det større eller mindre eller et eller andet. Har ikke nogen idé, når det hele foregår på PlayStation. Men hvad fanden? Det går nok. Forhåbentlig. Okay, der er vand om på den anden side der. Jeg skal stadig bruge svær. Wow. Hiccup. Okay. Åh ja. Jeg ved ikke lige. Sodavand. Det slår mig ihjel. Hvor holder man at drikke det? Gør det anyway. Den der skal vi have med. Og den der skal vi have med. Og den der gider ikke bare der. Jamen svær. Så skal jeg lade være med at cirkle den her gang. Nå ja. Light at no move. Men det går nok. Så vidt jeg husker, så var det med i her. Yes. Brug for alt det jern, vi kan få lige nu. Wow, could you not? Ja, yeah, døve kartoffel. That's how Minecraft roll. Wow. Mate. Tak.
Og gratis, jeg har altid brug for. Som sagt, den her video vil ligesom, eller den her stream, vil ligesom den anden ryge op på YouTube. 100% hvornår, det ved jeg ikke, fordi jeg sagde sådan set, at den første video ville komme op efter den første stream, og det skete ikke. Hey Tobias, velkommen til. Håber du ikke har noget imod at sige med på Minecraft. Lige nu der er jeg sådan set bare på eventyr. Nede og køre caves. Det skal der også til. Der. Vi har ikke fundet noget decideret. Hvor blev creeperfyren af? Han er derovre. Vi har nemlig ikke fundet noget decideret rigtige ting, vi kan bruge. Det vil sige diamanter. Det eneste er vigtigt. Det eneste der findes. Wow! What a fail hit. Fik den anyway. Fik den. Den creeper der. Den fik jeg anyway. Wow, stacking jern for days. Hele bare gerne have lidt mere sort XP. Altid velkommen. Eller rød XP, eller blå XP, eller diamant XP. Specielt diamant XP. Fail parkour jump. Vil slås. Au. What a fail. Wow, could you not teleport? Altså Minecraft på PS3, og må jeg få din Skype. Jeg spiller ikke på PS3, jeg spiller på PS4, det er en ting. Og min Skype, den er holdt til privat brug desværre. Har jeg været her før? Hvornår er det? Wow, jeg kan ikke engang huske. Nå, jeg er bare gået rundt i ring. Selvfølgelig. Det er bare en tumpe. Glemt alt det her dejlige sorte XP. Hvis du har haft en PlayStation 4, så skulle du være velkommen til at tilføje mit gamertag og så join me. Ja, jeg kan bruge al den hjælp, jeg kan få. Så at sige. Og det må du meget gerne. Jeg kan høre vand den her vej. Vi er lige parkour. Wow, edderkop, could you not, når jeg ikke har svær på mig. Eller i hånden. Hey mate. Hey, gående XP. Nice. Wow. Vand. Nej. Please stop. Could you not? Og mere sort XP. Tager vi lige. Selvom målet med den her tur. Minimum 5 diamanter. Minimum. Forhåbentlig blev det ikke lige så stort fail. Sidste gang. Jeg spillede sammen med en ven. Det var så på PlayStation 3 faktisk. Der sagde jeg, at jeg ville gå ned for at finde slimes. Der er lige noget blå XP der. For at finde slimes, og det eneste jeg fandt, det var endportalen. Hvad fanden kan jeg bruge det til, når jeg skal finde slimes? For at lave sticky pistons. Please. Mere jern, tak. Tror jeg lavede, hvad lavede jeg? Tre iron pickaxes, de har allerede tjent sig ind. Cool beans. Jeg synes lige, jeg så noget der, det gjorde jeg ikke. Wow. Kunne du lade være med enden? Hej Mike, hej Klang, velkommen til. Star PlayStation 4, føl dig velkommen til Joy. Hej Ragnholdt, velkommen til. Dejligt at se nogle velkendte ansigter. Eller navne. Ikke ansigter som sådan. Hvis det er, så må jeg gerne lige kommentere på kvaliteten af facecamet, for det er en ny lille ting, jeg lige har tilføjet i dag. Og det skal selvfølgelig lige teste sig af, det gør det selvfølgelig kun igennem Minecraft. Men når jeg begynder at bevæge sig over mod weekenden. Så når jeg streamer, jeg regner med at streame det meste af weekenden. Mange af aftenerne i weekenden, jeg har lige noget arbejde, der også skal ordnes, men som sagt, jeg skal have varme op til den nye Call of Duty. Jeg regner også med at streame det meste af dagen, den dag det udkommer. Altså på mandag. Jeg regner med at få fat i Day Zero Edition. Bare for at være cheeky og få double XP hele dagen. Nå, får en PS4, må jeg spille sammen med dig. Og få din Skype der. Du må godt spille sammen med mig. Skypen giver ikke sådan rigtig ud. Det ser godt ud. Godt at høre. Men ja, hvis du får din PlayStation 4, så vær velkommen til at tilføje mit gamertag, og når jeg streamer, så hop endelig ind og hjælp mig, for det er en, der opretter dit eget hus og så videre. Men hvis du prøver på at dræbe mig, så bliver det slemt, min mand. Så bliver det slemt. Så bliver jeg nødt til at lave krig. Bruger du control fig? Nej, jeg bruger ikke control fig. Jeg vil faktisk gerne prøve dem, og det er godt at høre facecamet er fint. Jeg ved godt, det måske er lidt lille, men der er ikke nogen grund til at se på min grimme ansigt i en stor udgave, vel? Men algående control freaks, jeg overvejede at købe dem, bare for at prøve dem. Desværre ikke noget, jeg sådan har fået taget mig sammen til. Det er mere det der med, at hvad koster det? Ja, det
$15 eller sådan noget. Jeg skal betale for at få det sendt her til. Jeg synes, det er latterligt. Men på et eller andet tidspunkt, jeg skal have prøvet dem. Helt sikkert. For hvis det virkelig er så godt, som alle de grunde siger, så er det noget værre. Og det samme gælder SCUF-controlleren. Skal jeg også prøve på et eller andet tidspunkt. Hvornår? Jeg har ikke nogen idé. Kommer nok, kommer nok. Og mere sort XP til lille mig. Ja, tak. Sagt, målet for episoden. Minimum 5 diamanter, så vi kan få enchantment ned ad portalen op. Og så bare køre krum XP farm. Ja, det er meget fedt. Og det dræbte dig. Åh, jeg er glad for, at du aldrig nogensinde dræbte mig. Men så hvis du får en PlayStation 4 fra Minecraft til jer, så må I gerne join in. Det gælder alle selvfølgelig. Jeg ved godt, der er mere sort XP der, men skulle lige se, om den bare gik i en hernede. Hvad niveau er vi på? 22. Åh, det er stramt det her. Det er så stramt. Det eneste jeg ved, det er bare nede på 12, og så bare at finde alle diamanterne og blive rig. Måske... Okay, kan jeg håbe på, at der er noget. Her, hvor den så går ned igen. Krydser mine fingre. Den der vej går ikke. På den der vej. Og der er et skelet. Do you wanna fight, bro? Do you wanna build a snowman? Jeg skulle lige tænde om på en kartoffel, men det ville jeg ikke kunne anyway. Wow, PlayStation 4 hack. Det skal ikke tage skade af det der. Det sagde hun også i går, og det gjorde hun nemlig flere gange. Hvad sagde hun i går? Det kan jeg ikke huske. På grund af det lavede på det her, så det er så svært at følge med. Der er kæmpe delay på PlayStation 4-chatten. Så det er svært for mig lige at huske, hvad det var, hun sagde i går. Men det kan godt være. Vand? Could you not? Jeg skulle bare blokke den sourcen, mens jeg var der. Men så laver jeg det bare på kur der. Wow. Fail. Fail place. Jo, jeg skal lidt over det hele. Jeg burde måske sætte nogle torches også. Diamanter? Diamanter? Nej. Okay. Hvor? Ja, gå rundt med kortet nede i vandet, for det bliver det ikke udlagt der. Please. Den der vej kan ikke komme, tror jeg. Please. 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 Ikke noget? Det er stramt. Åh ja. Ja, det gjorde hun også. Det gjorde hun. Hun sagde det så mange gange. Eller, det ville kræve, at piger de gad snakke med mig. Anyway, ikke snakke om mit særlige liv. Det går ikke. Tror jeg det er bedst at fortsætte den her vej rundt om, jeg er ikke sikker. Det er mit umiddelbare skud. Wow, creeper. Could you not? Kan jeg nå dig herfra? Er du skrevet? Åh, jeg skal lige. Han er bedst til Minecraft. Til PS på min skole. Og der er 75%. Tja, det ved jeg ikke. Jeg røg ind til Minecraft, men jeg kunne godt lide spillet. Spiller jeg bare, fordi jeg synes, det var sjovt. Og så har jeg aldrig nogensinde... alene prøvet at kæmpe mod Enderdragen, og det er også derfor, vi startede den her serie her. Og jeg går ud fra det, at det bliver første gang. Når vi kommer så langt i serien, at det er første gang, jeg skal kæmpe mod Enderdragen alene. Og det kommer så til at blive for evigt på YouTube. De kommer op her efter. Så lige så snart de er færdige på Twitch, så begynder at lægge dem over, eller begynder at lave dem klar til YouTube. Der har jeg spillet Minecraft på PS, ja. Så, ja. Diamanter! Bare please sige, der er mere end de to, så jeg er glad. Der skal bare være fem, så er jeg fint tilfreds. Skal spise? Kom om 20 minutter. Jeg elsker din team. Mange tak, Klang. Mange tak. Forhåbentlig er jeg stadig ved det her. Forhåbentlig. Jeg regner med det. Jeg regner med det bare roligt. Så må du have velbekomme. Håber du skal have god mad. Wow, kun to diamanter. Nær et. Det er ikke engang tre. Jeg ved, at jeg skal bruge flere af det der. Ja. Der er i hvert fald noget af vejen. Så skal vi bare bruge tre til minimum. For at få gang i det hele. Jern. Don't mind if I do. Don't mind if I do. Wow. Det er tidspunkt, man finder ud af Minecraft. 75% af... blå XP. 75% af tiden, det bruger du bare på at hakke ting. Og alligevel, så er det skidehavende sjovt. Det
De er hip. De er hip, de er hip. Hip hop. Nej, det ved jeg ikke, om det er. Guld. Jeg tror faktisk ikke, jeg har fundet endnu. Eller, det har jeg jo så lige nu, ikke? Men forstå mig ret, forstå mig ret. Kan vi lige, kan jeg please? Whoop. Jeg ved det ikke. Den er vej. Måske der diamanter dernede, jeg ved det ikke. Men jeg siger heller ikke nej tak til noget guld. Så jeg kan få gold den app, så få gang i nogle jernbaner og sådan noget. Man skal ikke lige jernbaner med det samme, men der hen er vejen. Hen er vejen. Torches. Torches. Bare fordi nu husker jeg det. Og noget blå XP. Don't mind. Level 20. Ikke noget enchantment table endnu. Det passer garanteret med, at vi får det, når jeg er level 30. De er hip-hop. I'm gonna freestyle. Till I speak. Side. Wow. Nope. Jeg er ikke hip-hop. Ikke hip-hop nok i hvert fald. Jeg skal bare sige det sådan. Så kommer vi tilbage. Potentialet for det her sted, det er rimelig, rimelig godt. Lad os se, der er masser af rød XP. Og det har jeg da også tænkt mig at tage. Har jeg headset til PS4? Det har jeg. Det har jeg faktisk. Det er faktisk det, jeg sidder med på. Hvis du har et spørgsmål. men mikrofonen, det så den der står lige nede foran mig i scenen der. Jeg bruger, fordi mikrofonen i headsetet, når jeg livestreamer, er i hvert fald ikke specielt godt. Fik jeg at vide. Og det ordnede den her mikrofon så for mig. Og det er jo dejligt. Og mere rød XP til mig. Ja, tak. Men det er stramt, hvis der ikke er nogen diamanter her. Sådan helt seriøst. Jeg kan bare bruge tre mere. Andet forlanger jeg ikke. Jeg har seriøst ikke brug for andet. Bare tre diamanter mere. Så vil jeg være overlykkelig. Fordi så er sådan set noget målet. Og hvis jeg lige kigger sådan her til siden, så er det fordi jeg kigger over på kommentarer og så videre over på computeren. Fordi hvis jeg skulle se det på PlayStation, så ville jeg komme til at se det, så ville billedet blive endnu mindre. Ja, af selve spillet også. Og det ønsker jeg ikke. Jeg ønsker det ikke. Så tager vi hele skærmen i stedet for, så må jeg læse kommentarerne ved siden af. Ja, tak. Jeg skal lige rundt og kigge her. Forhåbentlig er der ikke nogen diamanter, men der er blå XP. Bedre end ingen XP, ikke? Er det ikke sådan, man siger? Er det ikke sådan, vi siger i Minecraft-verdenen? Jeg aner det ikke. Ja, tak. Jeg skulle bare lige nikke med hovedet en gang, bare lige før. Ja, der var mere. Wow. Diamanterne, de er godt nok nære i. Det skulle bare være diamanter rundt om hver dag til gadehjørnet. Så havde vi alle sammen været lykkelige. Ikke sandt? Det eneste, jeg vil have, det er bare til det skide enchantment table. Næsten det vigtigste. Jeg hader virkelig at finde diamanter uden fortune på. Det er bare noget af det mest sørgelige, der findes. Fandt ikke engang fundet 15 diamanter på det samme sted. Uden fortune? Altså bare sådan en diamantblokke? Det er rimelig OP. Jeg tror, det jeg max har fundet eller sådan noget. Det var omkring 8 en enkelt gang. Der var ikke mere her, så prøv lige at dræbe vores ven der. Wow. Gratis jern. Ja, tak. Ja. Prøver vi lige at gå op på den anden side. Der er forhåbentlig et nyt område. Vi er ikke ud... Eller, jeg tror faktisk, vi så området, men ikke udforsket 100%. Ja, lava... Wow, fail block. Lava, could you not? Der er i hvert fald mere kul. Skal lige kæmpe mig op her. Der er mere dernede. Nej, uden fortune. Det er rimelig OP. Jeg lyst, det var mig. Kan jeg ikke lige vise mig, hvor det var henne? Vi har nok ikke samme seats. Det er slet ikke. Det er også på to forskellige systemer, desværre. Wow, zombie villager. Det er jo lige, jeg kan forvandle dig. Jeg er ikke begyndt på potions endnu. En eller anden dame, men så kommer jeg tilbage og henter. Wow. Camper. Wow. Lad være med camp. Please, lad være. Ikke to mod en.
Au. Could you not? Brug creeper som våben. Genial plan. Så er så bare lige camperen der, vi ikke får fat i lige forløbig. Creeper camper. Creeping camper. Ja tak, ja tak, ja tak. Og lige en kartoffel mere. Så vil jeg være der. Wow, inventory. Wow, could you not camp? Helt seriøst. Please. Jeg tror det her det er Call of Duty. But seriøst. Jeg savner PC udgaven. Endnu en camper. Nej, han går der. Tak for boostet, min ven. Jeg skulle lige der den her vej. Bare lige op for lige at tjekke ud af, hvad der var her. For ellers så må jeg sige, at jeg er fristet til lige at strip mine lidt rundt omkring i det store område, der var længere derhen. Og til at det nu skulle være et eller andet. Og det er alt hjernet, det tror jeg. Nej, der er ikke mere den her vej. Ja. Find et sted med slime. Der skal være lava. Ja. Altså. Slime på konsollen at finde, det er stort set umuligt. Specielt fordi det ikke spawner et swarm by ham, hvilket er pisse irriterende. Ha, hvor er du skæv. You ain't no sniper, mate. Du har ikke 360 no-scope skills, ligesom os andre. Jeg kan lige tage en shortcut den her vej. Wow, det var meningen, jeg ville have placeret den på det her, sådan cirka. Ja. Cool nok, cool nok. Whoop. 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 Au. Så tager vi lige hurtigt taget ned. For det hernede, det er sådan set et rigtig godt område. Hvis der bare havde været nogle diamanter. Selvfølgelig gå derop, så håber på, at den også går ned igen. Wow, skelet. Er det bare? En spatser siger jeg, så falder jeg selv ned i et lille hul. Måske vi lige kan være lidt wow, hvis jeg ellers skulle finde ud af at placere en enkelt blok bare. Bare en enkelt blok, helt seriøst. Whoop. YOLO one. Ain't nobody got time for that. Jeg skulle bygge hele vejen over. Ja, tak. Der er mere guld. Jeg siger heller ikke nej tak til det. Det går nedad. Det er hvad vi vil have. Det ser ikke ud til at gå særlig langt nedad. Desværre. Så finder man måske 20 diamanter. Ja. Problemet er slimes. Jeg aner ikke hvor de. Jeg ved selvfølgelig at de spawner nede i PlayStation versionen, men det er fandme stadig svært at finde. Det er det bliver. Bare forgæves, for der er ikke noget hernede anyway. Men man bliver nødt til at kigge. Der er rød XP. Au. Kan sådan set høre lava et eller andet sted, tror jeg. Hey, fra Sverige. Hey dog. Jeg ved ikke, hvordan man taler svensk, men jeg får ikke svensk. Men hyggeligt at have dig her. Velkommen til. Hvis du forstår dansk. Der er 85% for at finde diamant. Miau. Miau til dig også, min ven. Miau til dig også. Hvad siger katten? Miau. Er det virkelig det værd at strip mine efter dem? Jeg ved ikke engang, om jeg er på et rigtigt level, mand. Det burde jeg måske tjekke for at fremtiden, jeg begynder på at bare fyre derude. Og jeg ved godt, at chancerne de ikke er særlig store, men jeg har altid været heldig med det. Af en eller anden mærkelig grund. Og jeg bare lige for at tjekke, om der skulle være noget derinde, og så er det lige så meget for at få cobblestone, så jeg kan komme op igen. Og det gør ikke noget, vi finder blå XP. Slet ikke noget. Miau bag. Jeg ved ikke, hvorfor et dyr, der siger bag. Jeg ved, at katten siger miau. Jeg ved heller ikke, hvad foxen siger. Tak. Selvom jeg er så dårlig til at bruge fakler normalt. Hvis jeg bare sidder og spiller alene, så bruger jeg ikke fakler sådan rigtigt. Det her, det er... Okay, der er stadig en hel pickaxe nu. Godt nok, godt nok. Bare i tilfælde af... Nu går jeg panik, og vi skal grave os op. Der var ikke noget spændende i hvert fald. Ikke noget spændende. Jeg kan svensk. Så sig noget på svensk. Ja, det var en udfordring. Er det nu accepteret, eller hvad? Det ved jeg ikke. Ace er svensk, jeg tror, jeg kan sige. Er det ikke hey dog, man siger svensk? Har ikke nogen idé. Vitterligt ikke nogen idé. Og det værste er, at jeg kommer fra Danmark, og svensk og dansk, det ligger meget tæt op ad hinanden, men... man kan ikke noget. Hello Kitty! Ja, det er mit sengtøj. Ej, det er det ikke.
Men ja, jeg ved godt, hvad det er. Af en sjov grund. Jeg har selvfølgelig en lille søster. Jeg kan sagt. Ja, Hello Kitty stadig. Jeg ved ikke, hvem. Wow. Så er vi tilbage her til igen. Ja, det har været meget usuccesfuldt. Usuccesfuldt lige for tiden. Ej, jeg prøver lige at se. Prøv at lytte. Efter om det skulle være en vandkilde inde bag nogle af væggene eller et eller andet. Prøv lige for at finde et nyt område. Det eneste jeg skal bruge, seriøst, 3 diamanter til. Så er jeg overlykkelig. Ja, blå XP. Det kan man ikke sige nej tak til. Problemet er, at jeg ikke tager en skid mad med. Så uanset hvad, så kan det være, at jeg ender med at gå op for at skal hente mad. Hvilket også er irriterende. Kakapupu. Ham kender jeg også. Ja, den tager jeg imod. Jeg siger glas. Du... Jeg kan ikke sige noget af det, anyway. Jeg skal bare lade være med at udtale det. Jeg er bange for at udtale det forkert og gøre fornærme en eller anden af nogen. Og det ønsker jeg ikke gøre. Men ja. Jeg kan heller ikke norsk, så det... Sådan er det. En eller anden dag, så kan det måske være, at jeg lærer at forstå det. Jeg ved det ikke. Har ikke nogen idé. Rød XP, ja tak. Bare 3 diamanter til. Lige nu, der stripminer bare i tilfælde er. Det kunne være med Sydney, men så også for at se om høre efter nyt cave system. Jeg hører efter vand og lava lige nu. Forhåbentlig finder jeg et eller andet. Forhåbentlig. Jeg er langt fra sikker. Jeg skal også kunne komme herop fra igen, så det er ikke bare... Diamant! Der er en. Er det en? Det er 2. Der er 3. Yes, sir. Jeg skal bare dem her, så skal jeg op igen. Så kan vi begynde. Nej, vent. Jeg laver diamond pickaxen her, så jeg også kan få obsidian med. Selvfølgelig. Så, wow, det bliver kedeligt på streamen, at jeg skal stå og hakke obsidian. Bare stå duk i flere hundrede år. Cobblestone, could you not? Ja, tak. Nu har jeg skrevet i kommentaren. Hvad hedder din server? Jeg ved ikke, om det var udtaget korrekt. Er det ikke en, det her, det er PlayStation 4, så den kører ikke rigtig på nogen server. Den kører bare igennem PlayStation 4-netværket. Så hvis man har en PlayStation 4 og har spillet, så kan man sådan join sådan frit. Der er ikke nogen server, man sådan rigtig kan join på det, desværre. Seks diamanter. Det er en mere, end hvad vi skal bruge. Rød XP kan jeg ikke sige nej tak til. Det der jern der. Ja. Jeg kan ikke få for nok jern. Jeg spørger, hvordan fanden jeg kommer op herfra igen. Nå, lige har taget det her selvfølgelig. Nå ja, jeg skal lige have lavet diamantpickaxen. Så jeg skal ikke op endnu. Hvis vi kan finde en lavepøl, vil det ikke gøre... Never mind. Dig. Goodbye. Dig. Goodbye. Dig. Goodbye. Den der. Hvad mener jeg? Havde jeg ikke et crafting table på mig? Der er ikke nogen sticks. Sådan der. Og så skal jeg bare have... er det 15 stykker obsidian eller sådan noget? Hvad er det omkring? Hvis jeg bare skal have enchantment table og nether portal. Jeg tror det er nogenlunde det omkring. Ikke 100%. Wow, could you not? De er så fucking sneaky, man. Okay, hvad droppede jeg nu? Hvad tabte jeg? Nej, sig ikke, jeg trykker på cirkel igen, og... Tab min... Slap af. Og tab min økse. Og så sprang creeperen i luften. Wow. Og det er irriterende. Jeg skal huske at sætte torches. Jeg håber ikke, den blev brændt i den der. Jo, de plejer ikke at blive brændt, når man hakker det sådan her. Det er min Obsidian MLG Pro taktik. Og det tager kun meget lang tid. Haha! Vi burde gerne have 3 stykker. Yes! 3 stykker. Kun 10 timer igen.
Ja, det tager jo ikke lang tid, det her. Nu kan man tage lidt tid. Jeg ved ikke, om man kunne høre knækket i mikrofonen. Det kunne godt være, det var klamt. Men jeg har bare lige behov for at knække nakken, hvis I kender det. Det der lige med at knække noget en gang imellem. Og nakke, fingre, ryg. Hvad end man ikke gør. Og jeg kan se noget XP. Wow, vandet er stærkt. Jeg er på 6 stykker nu. Kun over det dobbelte igen. Yay! Ja, det er lidt sjovt ved facecam. Jeg kan bare kigge over i den, så bare. Jeg behøver ikke sige noget, for det ser så dumt ud. Har det været fast, siger jeg. Det siger jeg ikke, behøver at sige noget, når jeg bare gør sådan der. Og jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har en PS4 så kamera til, men jeg ved ikke, hvorfor der sidder to kameraer i. En til hvert øje. Det sjove er jo, at jeg tror, at kameraet skal bruges til deres Project Morpheus, når den udkommer. Men det kan jeg er hype på, specielt fordi jeg ikke har nogen computer, ikke nogen Oculus Rift anyway, så. Så er Project Morpheus det eneste andet, som rigtig kan få. Ellers. Så jeg må nøjes. Forhåbentlig går det ikke så lang tid nu. Jeg håber på midten af næste år. Mange stykker har vi? 11? Jeg tror, jeg skal bruge, sagde 16 eller sådan noget. Jeg tror, det er sådan noget der omkring, man skal bruge. 1, 2, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ja, jeg tager lidt ekstra for at være sikker. Jeg kan ikke huske, hvor mange om det er. Så 3 skal bruges på enchantment table. Kan ikke lige huske det. Kan ikke lige huske det. Hukommelsen er ikke, hvad den har været. Kunne have været bedre. Please. Hvor er min efficiency pick, når jeg bruger for den? Den jeg ikke har. En eller anden dag, så får jeg den, mine venner. Så går det bare stærkt. Jeg skal ikke lige mere obsidian. 14. Jeg tror, vi... Som sagt, jeg tager 16 for at være sikker. Det er 3, det er 6, det er 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15. Jeg har ikke nogen idé. 16, så burde vi være nogen usikker, eller så burde obsidian ikke være det sværeste at få fat i. Det er bare det, der tager længst tid at få fat i. Tak. Og så skal jeg finde en vej ud herfra. Den der vej. Det ligner en vej ud. Wow, hvis den havde slået mig ned, så havde det været lidt... Så havde det været lidt salt. Det var ikke en vej ud. Og det går bare nedad igen. Jeg vil bare gerne op og ud. Lige nu. Så ved vi det. Man kan komme den her vej også, og så er wow, skelet. Hvorfor sidder I bare heroppe og camper, mand? Og camper helt bundet. I'm back. Velkommen tilbage, min ven. Velkommen tilbage. Og bare lige før du lige kan catch up. Jeg har fundet de sidste diamanter, jeg har brug for. Jeg lavede en diamant pickaxe, og stadig 3 diamanter tilbage. Og det er nok til mit enchantment table, og så er sådan set. Jeg mangler at kunne trykke på ikke-knappen. Jeg mangler det. Så lige så snart vi har fået enchantment table i gang, sådan, så vil jeg prøve at gå efter en fortune pickaxe, det er det, det hedder. Skal jeg have 18 obsidian? Nerdpole. 18 obsidian. Rasmus 0303 et eller andet. Havde ansøgt mig som ven. Er det en fra streamen? Så må jeg gerne lige give jer til kende af. I kommentarer. Skal jeg virkelig have den 16-17-18? Nu går jeg ned, og så mine obsidian igen, bare for at være sikker. Lækkert. Så det er dagens goal. Lidt dagens goal. Farvel gutter, vi ses. Nej, vi stopper ikke så nemt. Vi stopper ikke så nemt. Vi skal også lige have det lavet og sådan noget. Implementeret det i vores lille hus. Og så skal jeg også have gang i en sugarcane farm, så vi faktisk kan få de vilde enchantments. Whoop. Au.
Nu blev jeg sagt, det var 18 obsidian, jeg skulle bruge, så nu tager jeg lige 16 og 17. Er den to mere? Så igen, så sidder jeg bare. Og venter på, at blive hugget. Jamen, så tager jeg lige noget drik. Håber alle sammen også har koldt glas sodavand, I kan nyde. Skønt. Havde der en 18, så burde vi være sikre, går jeg ud fra. Jeg tror faktisk, der var en op igennem den her ravine her. Jeg kommer lige til at stå sådan to gange kobbelstone ved siden af hinanden. Det ser pænt ud. Siger vi bare. Siger vi bare. Ikke nok parkour skills. Glæder mig simpelthen så meget til Advanced Warfare, så det er helt klamt. Det hvor du bare kan dobbeltjump rundt og bare flyve jetpack rundt og... wow. Faldt ned, når jeg er i gang med at bygge op til det. Eller ikke flyve jetpack. Du kan ikke decideret at flyve en jetpack, men... Hvorfor der lys deroppe? Er det fordi der er lava? Jeg har ikke nogen idé om, hvad for en vej der er bedst op. Jeg overvejer bare at tage den sådan YOLO-vejen op, bare lige op. Her. En fuld automat sugarcane farm. Det ville være awesome. Yes! Hvis jeg vidste, hvordan fanden man gjorde på en PlayStation. Jeg ved så heller ikke, hvordan man gør på en PC. Men ja, det er faktisk noget af det, jeg gerne vil lave. Jeg vil have noget, noget automatisk farm gående. Sådan så jeg slipper for at gøre alt det arbejde. Jeg er ikke sikker på, hvor automatisk man kan gøre det på en PlayStation. 2 sekunder. Jeg ved ikke, om der ringer op nu. Det må vente. Hvis de vinder, så ringer de vel igen. Og så kan jeg slå nummeret op. Jeg er lige midt i noget, gutter. I kan ikke bare ringe til mig. Jeg går ikke ud fra, det er nogen af jer. Det ville være ret uhyggeligt, hvis I havde skaffet mit telefonnummer, som gerne skulle være hemmeligt og privat og det ene og det andet. Så. Og der er ikke et nummer, jeg kendte, så det er sådan lidt. Nå, ja, anyway. Forhåbentlig ligger det en besked. Får du Day Zero? Det regner jeg stærkt med. Jeg regner med at købe den på PlayStation Store, så jeg faktisk kan få den natten til mandag og begynde at spille det allerede der, bare for at få mest ud af XP'en. Jeg kunne selvfølgelig også købe den fra mit arbejde der, men så får jeg den først sådan mandag kl. 10. Og det er ikke nogen interesse i, hvis jeg kan få den søndag klokken et eller andet. Søndag klokken 24 hedder det så. Så ja, det går meget stærkt ud fra. Jeg skal bare lige have bestilt Day Zero Edition her senere i dag, når jeg er færdig med det her en gang. Ved I hvad? Nu gider jeg ikke mere. Wow. Could you not? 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 Wow. Hey, ven! Det går også godt med mig. Tak for your support. Wow, så står du bare der. Ned med dig. Ned og læg. Ned og læg. Jeg kan zombie mand, men han kan ikke fange mig. Der er fakler her, har jeg været før, så der må være en vej ud den her vej. For det giver mening. Det er logik. Eller måske ikke. Jeg vil bare gerne ud herfra. Hvad er det, jeg kom fra? Hvad sker så, hvis vi går den her vej op? Er der en vej ud herop? Please. Wow, det er så vildt. Au. Der. Wow, mate. Hold op. Er en vej ud herop? Jeg kan ikke finde en vej ud. Jeg er fanget hernede for evigt. For evigt, siger jeg. Ja. Der var selvfølgelig noget vand, der gik op her. Wow, det er tilbage til ravinen. Hvorfor havde jeg så fakler her? Jeg går ud fra, at det kun er mig, der satte dem, for det er kun mig, der er i verdenen. Fortsætter med vandet op. Eller var det her, sådan hoppet ned fra? Jeg har ikke nogen idé. Jeg synes, det er god, jeg er til at finde vej. Water, could you not? Seriøst, når jeg ikke skal bruge vandet, så er det bare en belastning. Er der lys heroppe også? Wow. Nej, fail. Ja, tak. Og der er også fakler her. Jeg kan...
Au, jeg kan se dagslys deroppe. Wow, jeg kan ikke få dig deroppe, din skide camper. Okay, lige så snart jeg gemmer mig væk, så kommer du frem, hva'? Ja, nu bliver du derinde. Se dagslys. Jeg fandt ud med alle mine ting intakt. Og live, og der er masser af sort XP her. Jeg lige prøver på at huske, hvor indgangen er, eller hvor delen jeg kommer op, end jeg kører for. Fordi så ved vi, at der er masser af udforsk der endnu. Hvor er jeg hen? Har ikke nogen idé. Mit er kort, tak. Hvorfor kan... Vil du please løbe? Vi skal bare den her vej her. Så burde jeg finde hjemme igen. Men det der med mig at finde vej, det har jeg aldrig nogensinde været god til. En eller anden dag, så lærer jeg det nok. For på PC'en, der kan du bare trykke på F3. Er det F3? Jeg tror det er F3. Så får du direkte koordinater op på skærmen, og det er så luksus. Ja, der skal jeg til skide kort frem hver gang. Altså, yay! Så den der vej skal jeg bare huske mod ørkenen. Wow, mod ørkenen. Det kan jeg så ikke huske det på. Men så finder jeg det jeg skal bruge. Ah, hjem kære hjem. Jeg skal også bruge en bog til at lave den charm. Jeg skal bruge en... Yes, sir. Den vil jeg sådan set ikke lægge ind. Jeg kan sådan set bruge nu. Wow. Jeg har ikke eneste bog. Jeg har fundet diamanter og det hele, men bog? Nej. Det var ikke lige nødvendigt i min verden, åbenbart. Hvordan der? Okay. Sugarcane. Jeg ved, der er en village lige over ørkenen. Eller husker jeg forkert? Den der er lige der. Ja, jeg tror bare ikke. Wow, jeg skal også sørge for at få mad. The struggle is real. Hvem har brug for online server til at spille Hunger Games på, når man bare kan spille Minecraft på PlayStation 4? Og kartofler? Det er Steves yndlingsret i Minecraft. Det har jeg besluttet en og alene. Q&A med Steve. Det er det hans livrand. Just saying. Hej igen, hey Tobias. Velkommen til igen. Hej igen. Åh, der var flere kartofler der. Jeg ved ikke, hvorfor bare ikke vil have alle sammen ind. En eller anden grund, så vil jeg ikke der. Villagers, I må have nogle sugar canes, eller eventuelt nogle bøger. Jeg mener bare ikke, da jeg overkiggede sidste gang, der var bøger. Hvilket gik mig sådan rimelig meget på. Men der er sugar canes derovre og der. Så, Wow, hvor har jeg været blind, hvis jeg ikke har set dem her. Selvfølgelig smidt min økse. Døve bu! Når du skal enchante, skal du gå efter det længste navn. Jeg synes jeg også, jeg plejer ind imellem, og nogle gange så får jeg bare... Gå efter det længste navn, og så får jeg bare... Unbreaking toe. Som det eneste. Det synes jeg plejer at være historien for min enchantment-eventyr. Det er derfor, jeg gerne vil have... Minecraft 1.8 enchantment på PlayStation. Hvor du enchant... Hej mate, har du noget spændende til mig? Hvede fra emerald? Eller smaragd, eller hvad fanden den hedder? Nå, det var faktisk ikke så galt, min ven. Slet ikke så galt. Hvad er du? Smaragd for klasse, mand. Jeg burde dræbe dig. Sugarcane. Jeg kan se dem. Hvad skal det? Jeg går bare den anden vej. Selvfølgelig. Det er også med vand igen, så det var egentlig lige meget. Jeg kan bare godt lige gå frem og tilbage. Det er sådan, jeg kører Minecraft. Jeg går bare frem og tilbage. Yes, så. Åh, så meget derude. Jeg kan ikke ignorere. Wow. Jeg troede, jeg skulle dø. Jeg troede vidderligt, jeg skulle dø. Det er. Jeg troede lige, at de der skide villagers, de har sat en fælde for mig og tænkt. Nu dræber vi Grønberg Gaming. Han skal bare ned, når mig hjem. Han kan ikke stjæle vores sugarcane farm. Han har også stjålet alle vores potatoes. Kan vi ikke have? Kan vi ikke have? Kan vi ikke have?
Ja tak, ja tak. Og ja tak, sådan. Mange har vi? 16. Men vi har også nogle bøger lige nu. Så alle dem her, jeg får herfra, dem har jeg tænkt mig at plante rundt om. Så når vi får plantet dem, så planter vi dem, der kommer ud af dem. Og så har vi lige pludselig uendelig mange sugar canes. Og så får vi en villager, der bare skal bruge bøger for smaragder, emeralder, kald det hvad I vil. Og så har vi jo endelig emeralder. Pisserige i en verden, hvor det kun er os. Hvor penge ikke betyder noget. Lige præcis. Det er drømmen. Ikke fordi man kan bruge emeralds til andet end det. Hvilket er lidt... Faldt der nogen hernede? Ja, det gjorde der. Hvilket er lidt irriterende. Jeg er sikker, jeg mener, du kan få en mod på PC, hvor du kan få emerald gear og alt det der. Men på PlayStation, der er sådan ikke mods. Hvilket er lidt synd. Jeg har indrømmet mit yndlingsmod på PC, det er helt sikkert Pixelmon modet. Ej, hvor jeg elsker det. Jeg kører også en serie på min YouTube-kanal. Hvis der nu skulle være nogen, der ikke vidste, men jeg er god for de fleste af de serierne, de kommer fra min YouTube-kanal. Med Pixelmon på. Jeg fik aldrig nogensinde afsluttet 100% eller noget som helst, men... Nej, det var sgu sjovt indtil da. Jeg vil rigtig gerne spille det igen i dag. Måske noget online multiplayer-server eller et eller andet. Det synes jeg vil være tip-top dollar. Ja. Plant sugarcane, sådan noget, det kom fra. Sugarcane, sugarcane. Hvad vil du med sugarcane? Ja, for der var ikke nogen kartofler lige der. Jeg får brug for en skovl. Giver du et link til min YouTube-kanal, hvis du går ind på min... ind på min profil her på, så burde der gerne være et link ind på Twitch. Til den. Jeg skal rydde op, at jeg sådan ikke kan få blandet resten. Burde der meget gerne være til din YouTube-kanal, yes. Hvis du går ind på min profil i Twitch, så er beskrivelsen der et link til den. Jeg har ikke gjort så meget med min beskrivelse på Twitch, for det er først noget nyt, jeg begyndte på i den her uge. Jeg begyndte på Twitch. Og planen er, at de streams på Twitch. På YouTube. Diamanter. Enchantment table. Et af målene er noget. Enchantment table stiller vi ovenpå. Ja. Så skal vi have de netter portal. Der er netter portale. Vi skal lige sove. Jeg har ikke lyst til at dø af mobs. Specielt ikke fordi vi spiller på, eller specielt fordi vi spiller på hard. Wow, jeg beklager de lyder, jeg kommer med. Hej. Hej, Grigor Paul. Do you speak Danish? Jeg har ikke nogen idé. If you speak English, please let me know. And we'll see what I can do for you. Hvad var det, jeg søgte? Sticks en skovl. Sticks, der bliver til en skovl. En jernskovl, fordi vi er swag. Sådan der. Sådan der, sådan der. Så vi kan have sugarcane farm. Can you invite me? Are you on a PlayStation 4, my friend? Det er sjovt, når der kommer folk, der ikke er fra Danmark på. Og så faktisk ser med på en dansk stream, og så spørger de, kan jeg spille med. Sidste gang jeg streamede Call of Duty, der var det folk fra Canada, som jeg så har på venlisten den dag i dag. Den dag i dag, for en uge siden. Wow. Jeg døber den. Og det sidste, vi ville have, det var sådan set, at de der er netop portal. Den sætter vi sådan lidt væk, for jeg gider ikke at høre på den. Jeg gider ikke, at som Pigman skal spawne ind i huset. Sætter den uden for huset. Det går nok ikke det kønneste. Men det går nok, det går nok. Yes, can I ask you where you're from, just out of curiosity? But I don't know if it would be good to invite you now, because after I'm doing this, I think I will end the stream anyway. Som sagt, ja, jeg tror lige sådan set, målet med den her stream var, at vi fik fat i diamanterne. Fik nok til at begynde at lave portalen og alt det der. Sådan set. Få liv i den.
Specielt fordi jeg også skal tage hensyn til YouTube-episoden, den ikke skal være meget længere end den der en times tid, som stadig er for lang. Og jeg har ikke nogen computer til at redigere det på. Og det er lidt irriterende faktisk. Jeg har jern, jeg har flint. Flint and Steel, hvor er du? Jeg har ikke nogen idé om, hvor der er flint and steel hen. Flint and steel. Lige der, jeg vidste det godt. Please, can you invite me? As I said, I will end the stream in a little bit. I just need to do this. Kabow! Woohoo! Hvad tror jeg? Så er den her ordnet, mand. Ikke så. Jeg har sådan set noget målet. I hvert fald lige for i dag. På Minecraft. Jeg ved ikke, hvis du har interesse for det, for jeg skal stadig have lavet noget Call of Duty Ghost, om jeg skulle starte en stream op med Ghost. Men det ved jeg selvfølgelig ikke endnu, om jeg skal gøre. For jeg skal sådan set, jeg skal jo begynde at træne igen, for at være klar til Advanced Warfare, anyway. Så hvis jeg alligevel skal spille det, så kan jeg lige så godt streame det et eller andet sted. Eller det er min tankegang. Hvis folk lige altså har lyst til at se med på det. Har I jord på mig? Jeg har masser af jord på mig. Der. Så se, der er en der. Der. Er der plads til det sidste sugar canes? Yes. Wow. Vores lille hyggelige sted her. Ej, hvor kæft for det der hus grimt. Vores lille hyggelige sted er ved at udvikle sig. Det var den enderman, der lige fløj sådan forbi skærmen. Why are you going to nether? Wow. I don't English, bro. Som sagt, det er en anden episode, hvor vi tager til nether. Jeg prøver også på at tilpasse det, så det passer til YouTube. Så målet for i dag er noget. Og hvis I gerne vil gense det, for dem er der med på streamen her, så skal I være velkommen til at se med på YouTube kanalen en gang kommer op, hvor jeg regner med at fra den første stream, der kommer første episode op i morgen, hvis jeg husker det. Men heldigvis er jeg fri i morgen, så skulle være rigeligt med tid til at lige huske at slå den op der omkring klokken. Det bliver så omkring klokken 14 eller sådan noget. Så ellers vil jeg gerne sige tak, fordi dem er der som er. Håber I nåede det. Og hvis det er, så tjek endelig ind på YouTube-videoen, hvis I gerne vil skrive en kommentar om, hvis I gerne vil se mere Minecraft-stream, eller I vil se noget mere Call of Duty, som min kanal egentlig oprindeligt set var bygget op på. Men indtil vi ses, så er det kan cool. Må I have det godt? Hej.